Er vejret dårligt, humøret slejt, så fly på ferie med Aerolite. Aerolite, Sankt Pederstræde 38, København K. Telefonnummeret er Minerva 4008. Minerva 4008. De lytter til Radio Merkur. Ja, Valas. Hvor er jeg lækkertørstig. Det er godt, skibet er lavet med Valas. Valas er den vi holder af. Valas, den beder vi om hver dag. Valas, det lækker tørsten. Holker læsker, den kan vi lide. Valas slukker lækkertørsten. Frisker og læsker. V for Valas.